Det var dig. Hvad var det der, mor? Heller fra en flyvemaskine. Hvad var det fra en flyvemaskine? Mor, hvad var det liggende på bænken fra en flyvemaskine? Fordi for mange år siden, der var der en engelsk flyvemaskine, der faldt ned her på Tåsinge. Og så døde piloterne, dem der fløj flyvemaskinen. Så de ligger derovre begravet. De ligger lige der ved de hvide sten. Hvordan kan flyvemaskinen falde ned? It was shot down, Carolina. Fordi det var under krigen, så var der nogen, der skød på den. Hvorfor skrev vi, mor? Det er fordi der var krig. Der er krig. Krig, det er når der er nogen, der slås. Det er vildt. Ved du hvad, der er i min